Hvad betyder det for dig at have et arbejde? Det betyder virkelig meget for mig, faktisk. Ja. Hvordan ser hverdagen egentlig ud for de mennesker, der ikke passer ind i arbejdsmarkedet, som vi kender det? Jeg har ikke nemt ved at tage med fremmed. Så derfor er det en udfordring i sig selv at skulle ekspedere en kunde. Børn, unge og voksne med udviklingshandicap er ikke en gruppe, der fylder særlig meget. Det gælder forskningsmæssigt, det gælder mediemæssigt, og det gælder politisk. Hvad tænker de selv om deres hverdag? De skal være klar til gæsterne. Færdig! Op din gave, altså, og få en chance mere i samfundet. Jeg kan se, at du putter mere og mere smør på, synes jeg. Gør du ikke det? Men det er smør på jo. 1, 2, 3, 4, 5. Og hvad drømmer de om for fremtiden? Har det været et mål for dig, det der med at klare sig selv? Ja. Helt fra starten. Man behøver ikke at sige, at folk er handicappet hernede. Her er alle folk ens på mange måder. Vi har også brug for at blive her. Fordi vi er her faktisk også. Er det til, kammerat? Ja. Godt. Hej, jeg er her Christian Frischer Persen, og jeg er 25 år. Vil du ikke lige fortælle om din morgenrutine? Når min alarm går i gang, altså jeg svår, så vågner jeg jo. Og så vækker jeg en tegnsag, jeg vil se. Det var noget med en skovmis. Er det en god start på dagen? Ja, jeg prøver bare at lave en god gang på dagen, faktisk. Må jeg se? Følger du? Ja. Det var godt. Altså, nu kan jeg gå arbejde. Det er 6:06. Altså, nogle gange, så kommer jeg og hælder ned på sækket. Og det kan jeg faktisk også så meget ved. Jeg arbejder i Café Løbhøj. Og det er god det at arbejde faktisk. Det er sådan, jeg kan stemme mig ind. Og nu har jeg råd det. Christian arbejder i kulturhuset Leopold i Karise. Godmorgen! De unge her er i det, man kalder beskyttet beskæftigelse, som er en social indsats for personer med særlige behov, som for eksempel udviklingshæmning og autisme, der har brug for støtte til at kunne passe et arbejde. I et parcelhus i Haslev, ikke så langt fra Karise, bor Malte. Jeg er ved at gøre mig klar til arbejde her klokken 9. Jeg hedder Malte Petersen. Jeg er 25 år, og jeg arbejder på serviceteamet i Haslevej. Jeg glæder mig hver dag til at komme på arbejde. Så det er som at sige en gave i sig selv. Godmorgen, Ender. Godmorgen, Malte. Godmorgen, Gitte. Godmorgen, Mr. Malte. Godmorgen, Dan. Godmorgen. Jeg arbejder på serviceteamet i Haslevej, som er en pedal tømmerlinje, hvor vi laver alt fra haver til stå græs til hvad der nu end er at arbejde. Det kunne godt være planen for i dag. Nier. Ja. Men så skal vi have pakket på kommandovognen. Jeg bruger så vores Stihl HS 45, som er på benzin. Jeg har oplevet mange nederlag i mit liv. Psykisk-mæssigt og fysisk-mæssigt. Jeg er blevet mobbet hele mit skoleliv nærmest igennem. Når man flytter skole 4 gange, så ender det med, at man ikke kan finde sig selv, der siger, at jeg ved ikke rigtig, hvad man vil med livet, og man ved ikke, hvor man skal kigge ind af, eller hvor man ikke skal kigge ind af. Jeg mødte nogle forkerte typer, som jeg rendte sammen med hver dag. Så hjalp det mig bare at finde en facade, så man virker mere de hårde gutter. Hvad var det for nogle ting, du sådan gjorde? Jamen, det var jo at gøre små børn bange med bandaner på hovedet, og store bukser, store trøjer, store alt muligt, altså store sko og lignende en anden inden for Christiania, for at sige det rent ud sagt. Og det er meget ked af, at jeg har gjort folk bange dengang. Og hvis jeg kunne gøre det om, så havde jeg også gjort det. Hvordan er det, det ser ud i dag, Maja? Det er noget med, at du skal åbne, ikke? Jo. Du skal sætte op udenfor? Ja. Ja. Det var noget, vi i hvert fald blev enige om. Ja. Jeg hedder Maja, jeg er 23 år, og jeg arbejder i værkstedsbutikken Una. Så jeg tænker, at vi starter med at gå ud og åbne? Yes. Vi starter ud, og så skal jeg være der. Her. Ja, det har jeg ikke styr på alle de der lås. Jeg har autisme. Det vil sige, at der er nogle ting, der skal gøres på rutine hver dag. Du har den nederste? Ja. Jeg synes, det er rart at have et arbejde,
Jeg ved, at der er noget at stå op til om morgenen hver dag. Det betyder, at jeg har en mulighed for at være en del af samfundet og sådan at komme ud og lave noget. Nu skal jeg tage at fylde vores kemikovn til en forglødning. Og hvad vil det sige? Det vil sige, at det er første brænding på 980 grader. Fra når vi går i gang med processen, blandt andet i at støbe sådan en lille kande som den her, så går der cirka en måned til halvanden, før den havner på hylden i år. Det er et kæmpe arbejde. Der er så mange delprocesser i det. Hvad synes du om at være kreativ? Jeg nyder det. Jeg ville ikke kunne kende mig selv, hvis ikke jeg var kreativ. Jeg er i gang med at have en bademat, som jeg blev færdig med i går. Og hvad er det, den er lavet af? Den er lavet af gamle sengetøj. Så jeg startede oprindeligt med at gå i en almindelig folkeskoleklasse fra 0. til 4. Så jeg husker det, sådan, at jeg ikke ville i skole om morgenen. Hvorfor? Fordi jeg blev drillet, fordi jeg... skulle bruge lidt længere tid på at forstå tingene i timerne. På en eller anden måde var det bare ikke rart at skulle i skole, fordi jeg var den eneste, der havde et problem. Og slås, noget, jeg slås med. Karisefonden er et tilbud til unge, der har behov for en ekstra hjælpende hånd, når det drejer sig om at bo, at uddanne sig, at have en arbejdsplads og have et fritidsliv. Der i ligger, at vi tilbyder altså både boliger, beskæftigelse og uddannelse. Man kommer her, fordi man bliver interesseret i nogle af de tilbud, som vi har, hvad enten det nu er inden for servicelinjen, eller vores køkkenorganisation, eller hvad det nu kan være. Så der er ingen her, der er anbragte, hverken af den ene eller den anden grund. Man er her, fordi man gerne vil være det. Vi prøver i alt, hvad vi gør, at arbejde med den antagelse, at det er altså først og fremmest unge mennesker. Og så er det rigtigt, ja, at de kan have en vifte af forskellige vanskeligheder, som vi så skal hjælpe med, at de kan lære at håndtere resten af deres liv i virkeligheden. Og der kan man sige, at en af vores vigtigste missioner, det er at prøve at skabe nogle fællesskaber, hvor det er muligt for alle unge på Karisefonden på hver deres måde at medvirke i arbejdets fællesskab, i fritidslivets fællesskab og i husets fællesskab osv. Karisefonden tilbyder beskyttet beskæftigelse inden for 8 forskellige beskæftigelsesområder, fordelt i Karise, Faxe og Haslev på Sydsjælland. Her arbejder 75 unge mennesker, der er omfattet af paragraf 103 i serviceloven, der skal sikre, at personer med særlige behov kan få et meningsfuldt arbejdsliv. Knap 1200 personer er i beskyttet beskæftigelse i Region Sjælland og godt 7500 på landsplan. Det viser tal fra Danmarks Statistik. Ja, der har vi Kai. Ja, god morgen. Er du frisk? Ja, det er jeg. Ja. I dag kan vi lave småbrød til barberne. Hvor længe er det, du har arbejdet her nu? 2 år, og det er mit 3. år. Er du glad for dit arbejde? Ja, det er jeg. Så skal jeg se, om jeg kan stjæle lidt smør herinde for Christian. Ja, det koster 10.000. Ja, jeg kan se, du putter mere og mere smør på, synes jeg. Gør du ikke det? Men det er smørbrød jo. Var det bedre? Ja, det var det. Vil du fortælle lidt om, hvilke opgaver du har her? Ja, det er lidt for galt. Nogle gange arbejder jeg i køkken, og andre gange har jeg tænder. Og noget der er jeg også på gulvet. Det betyder, at jeg går rent faktisk. Hvad betyder det for dig at have et arbejde? Det betyder virkelig meget for mig faktisk. Så fortæller du også noget penge jo faktisk. Kai? Ja? Kan du overhovedet sælge os? Altså alt det andet går bare en hurtig i gulvet. Jo. Det kan vi sagtens. Det er super, det der, Christian. Flot. Så når du det jo også lige inden formiddagsserveringen, Christian. Det var da dejligt. Ja, og nu er jeg færdig.
det er en velsignelse, at jeg har et job, og jeg kan holde mig til at være sammen med dem, jeg holder af. Men selvom vi har det sjovt, så arbejder vi også meget. Det er i hvert fald den aftale, vi har lavet, er det ikke det? Præcis. Det er en gave at have et sted at være og føle sig hjemme. Og få en chance mere i samfundet. Jeg kom herned, der fandt jeg mig selv igen. Og lagde det der fremme, fordi jeg gad ikke at være den der hårde type mere. Så nu er jeg bare styr på mit liv og ser fremad og lever bare mit liv, som jeg gerne vil leve det. Hvorfor er det egentlig, at du er her? Jamen, jeg er født med at få lidt ild til hjernen, da jeg lå inde i min mors mave. Det er en lille hjerneskade, meget lille, som man ikke rigtig lægger mærke til så meget. Jeg har svært med nogle ting i hverdagen, men ellers så fungerer jeg normalt rimelig godt tit op. Jamen, nu skal vi i gang med at rydde sidste op for en bus, der har stået her. Og der er sådan et træ, som har været ved at vælte. Så min kammerat eller min kollega er ved at tage resten op på. Fordi alle træerne skal ned, og så skal der være mere plads her i haven. Malte og resten af serviceteamet står for at vedligeholde Karisefondens udearealer og bygninger. De unge arbejder mellem 12 og 16 timer om ugen og tjener 20 kroner i timen ud over deres førtidspension. Jeg har været på beskæftigelsen i cirka 3 år. Jamen det fedeste er bare i det hele taget bare at lave noget i stedet for så stille. Altså jeg elsker at lave noget, jeg elsker at være praktisk. Det hjælper meget at komme ned et sted, hvor man kan arbejde 16 timer om ugen i stedet for at sidde derhjemme og lave decideret ingenting. Kan du hjælpe ham? Ja, tag lidt med. Det kan være, at vi skal hjælpe. Han skal lige klippe en rod over. Tak. Alle søde mod en, alle rare. Alle vil hjælpe en, hvis der er noget. Og man behøver ikke at sige, at folk er handicap hernede. Her er alle folk ens på mange måder. Malte, vi kører hjem og slutter dagen af og lægger værktøjet på plads. Og så ønsker god weekend og ferie og alt det, vi skal. Jeg er god til alt, faktisk. Hvem kan have crochetvæg? Christian brokker sig aldrig, når han skal lave noget. Nej, det tror jeg ikke. Jeg har ikke nemt ved at tage med fremmede. Så derfor er det en udfordring i sig selv at skulle ekspedere en kunde. Er det første gang, at du skal klare at gøre sig selv? Mm. Hvordan har du med det? Fedt. Men, ja, det var med ny ikke af.